Jeg gider ikke noget fedtspil op ved biludlejren. Ej, vi knufyrer vi den af. Ja, ja. Det er frihedsmobilen, eller også så går vi til Vegas. Altså, der er nogen af 5.000 klik til Las Vegas, men jeg tænker, at vi kommer nok til at stå og træde hinanden på halen om, hvem der skulle køre først. Skal vi slå om det? Hvem der starter? Ja, jeg vinder ikke. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. Det er en saks. Jeg sværger. Mærk, det er en saks. Det er tillids. Det er tillids. Det er en saks papir, jo. Okay, fint. Okay, 1-1. Er du klar? 1, 2, 3, nu. Jeg kører. Det var en saks. Nå, men hey, jeg stoler på dig.